Hej, det er Calvin. Jeg ved ikke, om du ved, at jeg har skiftet navn, men jeg hedder ikke længere Lars Pitt. Nu hedder jeg Calvin Conaway. Men det sagt, jeg har lyst til at dele med dig, at et af de temaer, der har været sindssygt meget oppe på det seneste i mit liv, folk jeg har coachet på iværksætter med sjæl og andre steder, har været selvkærlighed. Det er sådan, at når vi ikke elsker os selv, når vi ikke tillader os selv at være og elsker os selv, når vi ikke tillader os selv og elsker os selv, så har vi det med at skubbe alle mulige andre ting væk fra os samtidig. Altså, så er det svært. Så går vi ud med en energi, som hedder, jeg er ikke god nok, jeg er ikke værd at elske. Nu skal du bevise for mig, at jeg er værd at elske. Altså, så beder vi af vores partner, eller vores chef, eller vores underordnede, eller vores kunder, eller vores venner, eller alle mulige andre, om at de skal vise os, at vi er værd at elske. De skal vise os, at vi er elskede. Men det bliver aldrig rigtig godt nok, fordi de kan ikke udfylde det hul, fordi det er udtømmeligt. Og det gør sådan, at vi kommer ud med sådan en energi, som er sådan et, hey, jeg føler mig ikke helt død, og det er ikke, man kan mærke det i tonen mange gange. Man kan høre det i stemmen, man kan høre det på mange måder. Og det gør, at det sætter i virkeligheden et system i gang, som underminerer os selv, hvor vi bliver nødt til og den mekanisme vil gerne gå ud og bevise, at den har ret i, at vi ikke er værd at elske. Så derfor vil den hele tiden prøve at skabe problemer som beviser. Den hele tiden prøver at skabe beviser for, at vi ikke er værd at elske. Noget af det, som jeg har opdaget, det er, at jeg gik rundt i lang tid og tænkte, jeg var godt klar over, at der var selvhed og selvkritik og sådan noget, men det var ikke så slemt, og jeg troede ikke, at selvkærlighed var et issue. Og sådan har jeg oplevet rigtig mange andre, som også har det. Jeg tror, fordi langt de fleste af os er selvkærlighed sådan det mest grundlæggende issue, som vi er med, og hvis ikke vi får kigget på det, får løst op på det, så er der ingen af de andre ting, som vi gør, som vi foretager, som virker. Altså tit er der også et mønster, som hedder, at vi er nødt til at skubbe kærligheden væk samtidig. Vi kan ikke rigtig tage imod den, fordi vi ikke elsker os selv, og der er en grund til, at vi ikke elsker os selv, som er en overbevisning om, at vi ikke er elskelige. Så det er sådan et loop, hvor vi på den ene måde har brug for det, og tiltrækker det, på den anden side skubber det væk samtidig. Og det kan gøre i parforhold, at der er intimitet, og så er der adskillelse, så er det intimitet, og så er der adskillelse, og det bliver sådan et underligt loop. Og det samme i forretning og alle mulige andre områder, hvor det bare skaber sådan et dysfunktionelt loop i stedet for åbenhed og flow. Så prøv at være opmærksom på det som et fokusområde. Helt basic er simpelthen at begynde at stille sig op i spejlet og sige, hey, jeg elsker dig, Calvin, jeg elsker dig rigtig, rigtig meget. Og mene det og tro på det, eller en anden ting, som jeg har oplevet, som at dele med en del, som virker skide godt, er at elske mig selv for det, som foregår lige nu. Og hvis der foregår noget i mig, som jeg føler er meget uelskeligt, ikke til at elske, altså jeg har sagt noget dumt, eller gjort noget dumt, eller problemer, eller jeg synes, jeg er grim, eller tyk, eller hvad fanden det nu er, så siger jeg til mig selv, så kan jeg elske mig selv for at være grim, eller tyk, eller for at have sagt det her, eller for at være dum. Og hvis ikke jeg kan det, kan jeg elske mig selv for ikke at kunne elske mig selv for det. Så det med at finde et eller andet sted i kroppen, som man kan, en følelse af at kunne elske sig selv et eller andet sted derinde i kroppen. Det er en måde at begynde at bryde det mønster på. Så leg med det, og del gerne, hvad der sker, hvordan du oplever. Måske er du sådan en, der har arbejdet med det her i årevis. Måske der er et nyt lag, du kan komme ind til. Måske er det helt nyt for dig. Uanset hvor du står med det, så prøv at lege med det og se. Ja, der er altid, det der er så smukt ved den rejse, at der er altid et nyt lag. Der er altid noget nyt, vi kan åbne op for. Der er altid en del af os, som vi kan opdage, som hidtil ikke har været elsket. Når vi så får kærlighed derind, kærlighed er også bare accept. Kærlighed er virkelig en sandhed. Kærlighed er, at vi ser tingene, som de er, og kan være med det. Lige så snart vi kan det, så kommer der plads omkring det, så kan der komme bevægelse, og så kan vi få løst op for et problem, og det kan så lede hen til, at vi kan få løst op for et nyt problem, og så videre, og så videre, og så videre. Så play with it. It's the most important thing you can do. Og så tales vi ved igen snart. Hej igen.